det henne? Det er dybt, men det er okay, det er dygtigt. Men jeg har ikke mad til dig lidt. Ej, nu øjne, den har sygt, mor. Jeg er for elsket. Jeg bliver nødt til at have den. Jamen, jeg tror, de er simpelthen så søde. Det er, jeg er sådan virkelig, hvor jeg sådan tænkte, okay, hvorfor har jeg ikke fundet på det noget før? Okay, gider du at vise mig på et eller andet tidspunkt her, mens jeg er her, hvordan de der dyr ser ud, de skal have? Men det er bare altså frosne kyllinger, kan man sige. Ja, det kan sgu heller ikke være så slemt. Nej, altså, jeg tror, så også, og så køber man jo frosne mus eller rotter eller sådan et eller andet på et eller andet. Men er det okay kun med kyllinger? Det tror jeg, at du har den så håndteret. Det kan man godt. Det kan man godt. Hej smukke, skal du med hjem og bruge? Hvem er man dejligst? De er lige dejlige, ikke også? 57 er den, jeg bedst kan lide. Er det den der? Jeg tror, det er hende her. Den der ser så rart. Er den lidt mindre, Sille? Er hun lidt mindre? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke vejet den på den måde. Hun ser lidt mindre ud. Nej, der er den sgu da. Er du fundet? Det var bare, jeg kunne ikke forstå, at jeg havde givet den her hans gren i går. Ja. Og så kom jeg ind, og så er den bare væk. Og så tænkte jeg, det var sgu da underligt. Det kunne jeg ikke forstå. Og så tænkte jeg, kan jeg ikke spise den hele, men den var væk. Skal vi prøve med dig, fordi dig er ikke ligesom forstyrret først. Nu skal jeg bare være helt rolig. Helt rolig, vil du op til mig? Hallo, vi er lige nede i det bagerste rum til venstre. Ja, det er bare mine fingre, du må godt. Øj, hvor er du dygtig. Kom her, baby. Kom op til Susanne. Kom op til mig, skat. Du skal med hjem. Kom med her. Vi skal lige vise din far der. Far, jeg tror altså, vi er nødt til at have en af de her små babyer. Og der må ikke komme dyr mig ind. Øj, hvor er du lækker. Du skal lige hoppe. Øj, hvor er du lækker ved det her. Øj, hvor er du blød. Hej. Nu kommer en dyr alligevel. Hvad fanden er det for en flot fyr, du har der, Silla? Det er min eks-svigersøn. Nå, ja. Men jeg tager dem gerne. Jeg er 24, var den yngste forleden af. Far til dine børnebørn. Ja, far til mine børnebørn, ja. Du kunne nok være far for til mine, så. Hvad for noget? Hvor gammel er du? 41. Nej, okay, så er du jo ikke så ung, mand. Nej, ikke så ung, som jeg ser altså, de plejer at være 35, dem jeg scorer så nu lige. Nå, ja. Men det er også pænt. Også mig. Ja, det var fedt nok. De unge fyre, det er de altså gamle kællinger. Ja, jeg skal lige få noget babyer her, så... Ej, jeg skal altså lige giftes, så det var bare sjovt.